Claus, først og fremmest stort tillykke med avancementet i Youth League. En glad cheftræner, formoder jeg. Ja, meget glad. Meget glad. Og hvis man kigger lidt på kampen, kommer måske lidt skidt ud og kommer egentlig bagud efter 10 minutter. Og hvad er det for nogle tanker, der går gennem jer herude på trænerbænken? Jamen altså, i bund og grund så er der ikke noget, der kommer bag på mig med den start. Vi vidste, at det første tryk, de ville ikke, det ville blive voldsomt. Det havde vi hørt fra Basel, og vi har set det på video, og vi oplevede jo lidt af det på hjemmebane også. Så der var ikke noget overraskende i det. Det, der er irriterende, det er, at de skal nå at score. Laver I nogle taktiske justeringer for at få vendt kampen? For som kampen den skrider frem, der får I jo et større og større overtag. Nej, altså vi er jo tvunget til en tidlig udskiftning, da Ture han bliver skadet, og vi sætter Djibril ind. Og Djibril laver et fint indhop, da han kommer ind, og så går der vel... Ja, det er ikke 10 minutter efter, han er kommet ind, der laver vi jo lidt om i vores pres. Og så sætter vi os egentlig på første halvleg derefter. Og da målet så falder til 1-1 på straffespark, så er der også en lettelse at spore ud på bænken, for det betyder jo samtidig, at Hamilton skal op og score 4 mål. Ja, det er klart. Altså, der vidste vi jo godt, at hvis vi skulle score på den, så var vi... Så havde vi i hvert fald vendt kampen klar til vores fordel. Og du har givet dig selv gode kort på hånden. Nu venter der også europæisk fodbold på den anden side af nytår. Håber du at trække en modstander af de helt store, eller kunne man godt tænke sig at få et hold, som egentlig kunne spille sig videre i turneringen? Jamen altså, vi vil spille for at komme videre i turneringen, og hvis det kræver en lidt dårlig modstander af dem, der er tilbage, så er det det, jeg håber på i hvert fald. Og Claus, du er jo relativt ny i hvert fald cheftrænerstolen for U19. Du tog over efter Kenneth Andersen. Det har jo egentlig været et ganske fornuftigt periode, du har haft. Kan du ikke prøve at fortælle lidt om den første tid? Jo, men altså, vi har jo haft helt vildt mange kampe. Jeg tror, det er den 10. kamp nu, vi spiller. Så det har fyldt rigtig meget med de her kampe, men det har været sindssygt fedt at arbejde med drengene og holdet og alle dem, der er omkring holdet. Altså, vi har et rigtig godt setup. Uden for banen, synes jeg, omkring det her, så det har været udfordrende, men jo også på nogen måde nemt med den kæmpe opbakning, vi har. Og kan man med rette sige, at den her tur i Skotland, det har været dit højdepunkt som cheftræner Midtland? Ja, altså selvfølgelig er det et højdepunkt, men jeg synes også, det var godt i Irland, og jeg synes også, det har været rigtig godt, når vi har spillet til nordisk mesterskab, og når vi har spillet hjemme i ligaen. Måske de resultater, vi har lavet i ligaen, efter vi har været ude og spille europæisk, det har næsten været det, jeg har været allermest tilfreds med. Det mindset, vi har haft omkring de kampe.